sidst der blev gennem. Julen er nær, kan ikke mærke den. Jeg tror det er mig, det er mig der er glemt. Når to sjæle mødes opstår julens magi et venskab. Så smukt der fødes det mere end dreng og pige. Under trygte nisse sjæle venter på at blive forløst. Julestemning kan ikke stjæles, sammen skal vi aldrig fryse igen. Dios mío, papete, ¿cómo velar ese lugar? Realmente no puedo creer que los goblins finalmente seamos completamente libres. Ya, sí, Flinka, finalmente eres libre. Ahora puedes levantarte a si quieres que vivir con el resto de nosotros. Pero, Flinka, ¿por qué? Vi har snakket om det der. Vi har ikke behov for noget spansk dobbelt. No, pero, vi har snakket. No, Pablo. Jeg synes, mit er bajo. Comprende, Pablo. Hey, nope. Vi skal have mod nu. Har una familia! Har una familia! Viva la revolución! Sådan, mand. Så er julen vist reddet. Så slapper vi skolens ondeste person. Ja. Nok måske den ondeste i hele verden. Ja, måske også den dummeste i hele verden. Godt sagt. Sådan skal den til to måske skrælles. Jeg kan endelig ikke fatte, at vi nisser er helt frie. Det er jo helt utroligt. Ja, det er utroligt. Altså, nu kan du endelig komme op på gym med os andre. Der er så mange flere ting, jeg skal vise dig. Det lyder så dejligt, Noah. Det er mit livs største drøm, der lige er gået i opfyldelse. Kun på grund af dig, Noah. Hey altså, mig og Bette, vi har så også hjulpet en smule. I to turtelduer. Sådan, alle sammen. Så fik vi rigtig nok ramt på lederen Agnomus Fortuna. Og nu kan vi alle ånde lettet op. Og Flinka og de andre nisser er nu frie. Så må vi hellere komme ned til Stjerne og Nisser og fortælle dem, at vi er frie, og vi kan flytte ud af kælderen. God idé. Så kan jeg så endelig se, hvordan du bor. Åh ja, ligesom jeg så Pyrus, der var lille, har jeg altid godt kunne tænke mig at se, hvordan Nisser bor. Åh, det er simpelthen ikke noget særligt. Jamen, så lad os da komme afsted med det vunds. Altså, hvordan søren skal vi komme derned? Det er jo helt unaturligt. Men bare rolig alle sammen. Røret er smurt med en speciel nissecreme. Og når man rører ved nissecreme, så bliver man formindsket ned til nisses størrelse. Se bare her. Åh, jeg kan slet ikke vente. Puh, det lugter næsten værende på mit værelse. Det undrer mig sjovt nok ikke, Mark. Kom nu, du skal lige med min mor. Hun kommer til at elske dig. Se mor, jeg har taget en menneskedreng med hjem. Flinka dog. Hvad laver du med ham? Hvad laver han her? Jamen, han er min ven. Og vi har det er ikke sikkert at vise menneskene, hvor det er, vi bor. Vi kan ikke stole på dem, Flinka. Og specielt ikke sådan nogle hormonfyldte gymnasiedrengebørn. Bare rolig, frøken Nisse, mamma. Vi har sørget for, at der ingen fare er. Du har intet begreb om, hvad der er fare for en nisse. Jamen mor, altså. Han er min ven. Tag det nu roligt. Flinka, hør på mig. Vi kan ikke stole på dem. Gode eller onde. Bare rolig, frøken. Vi har onduleret hele Knus for Tuna. Hvordan kender I til det? Hvor har I hørt om det? Hvordan ved I det? Vi har taget deres leder ud af spillet. Men det kan jo ikke lade sig gøre. Mor! Mor, er du okay? Jeg tager lige hendes puls. Bare rolig, hun er bare besvimet. Jeg forstår det slet ikke. Hvorfor siger Nissemor, at man ikke kan nakke Gnomes Fortuna? Så svært var det ikke at flette fjerben på numsen, Nicky. Måske mangler vi stadigvæk nogle svar. Det virkede i hvert fald, som om Nissemor vidste mere, end hun gav udtryk for. Jamen, hun er jo helt væk lige nu. Altså, hvad gør vi? Men er der ikke andre nisser, der ved noget? Jo, han ved at strække sig, men så skulle det være... Gammel nisse! Hvad skal det betyde, når gammel nisse siger, at amuletternes broderskab ikke er dødt? Jeg har en underlig følelse af, at vi ikke er helt færdige endnu. The game continues. Ja, men deres leder er jo væk. Ja, lad os komme op i det her hul og finde hoved og hale i det hele. Ja, det er nok smartest. Hey, er der nogen, jeg har set Higgy? Jeg er endelig blevet færdig med at strikke hans julesvæde. Nej, det tror jeg ikke. Nå, det var da bare mærkeligt. Vi har bare ikke set ham i mega lang tid.
Og lige nu så, han er ved at gå i spåner. Hvorfor det? Vi skal ellers lige til at øve os på vores årlige nissespil. Og Nikki er aldrig kommet til sent før. Vent lige. Sagde du nissespil? Nikki hader da nisser. Elsker han dig? Nikki han elsker nisser. Og der er en grund til, at vi kalder ham for Nisse-Nikki. Nisse-Nikki! Hvad for en ske? Kan Nikki godt lide nisser? Nå, Linus, kom. Du skal ud og øve dig på din albu der. Er du dum eller hvad? Hvad skete der lige der? Jamen, så kan Nikki jo overhovedet ikke være den onde. Fuck, hvor nøj. Betyder det så, at Numsy Nikki ikke er leder af Gnomes Fortuna? Vi må lige tage to skridt tilbage. Og mark din kegle. Ikke bogstaveligt talt. Vi må tilbage til, hvor det hele startede. Og se den her efterforsk med helt friske briller. Ja, jeg er sikker på, at vi har overset noget. Babette, få fyret op i den spand. Ja, der må virkelig være noget, vi har overset. Gokke, kan du ikke bare lade være? Hvad mener du? Jeg har sagt til dig flere gange, jeg kan ikke lide at opstå. Hvorfor kan du ikke bare være ligeglad? Kan du ikke bare respektere min holdning? Jeg ser slet ikke nogen forskel overhovedet. Nej, jeg er helt blank. Jeg prøver lige at tage en kopi af det hele. Jamen, hvad er en kopi? Men prøv at se, der står noget mere end hvad der er synligt. Hvad mener du? Jeg prøver lige at lave det om. Det er et link. Prøv at klikke på det. Jeg kan ikke se, hvad et gammelt billede skaber os med. Der er noget vigtigt her. Jeg kan føle det helt ned i maven. Vent lige. Jeg deler det lige med jer over Google Drive. Der har bare været noget vigtigt. Altså, jeg ser ingenting, det billede kan hjælpe os med. Men altså, amuletterne er meget flot. Hvad betyder det, når den gamle siger, at amuletternes broderskab ikke er dødt? Hvem er den ondeste, I kender? Bingo! Jeg har knækket koden! Hvad mener du, Babette? Amuletternes broderskab. Det var, hvad gammel Nisse sagde. Jeg har set den amulet før. Hvorhenne? På en person, der på mystisk vis ikke er her lige nu. Hvem dog? Fantastisk plade til dig, dig som synes, at de er julesange, de er så trætte og triste. Nej, nu har jeg skrevet og komponeret mine egne sange. Jeg kan lide at spise popcorn og chips. Ja, det er min livret. Pladen hedder Dugfriske December og Discobaskers af Severin. Ja, den synes jeg, I skal købe. Dobbel buie, vi ses i næste uge. Jeg føler mig helt svimmel. Nogen tænd lys. Hallo Mark, slip min hånd. Ja, okay. Hvor er vi? Venner, vågn op. Hvor lang tid har vi været her? Jeg ved det ikke. Min interne beregninger kan slet ikke følge med. Ja, min tidsfornemmelse er helt bedst bagover. Men bare det ikke er blevet jul endnu. Jeg kan ikke gå glip af juleaften, og de andre næste må være helt vildt bange. I undermålende, stupide børn. I faldt nok for min yderst intellektuelle fælde. Fedt dig vildt! De er forpulede undermåler. Vi må tage ordentligt imod vores små gæster, ikke? Mit navn er Severin Fnatnissimus von Grabesen, og I faldt i min... Hey, er det ikke ham fra reklamerne? I troede nok, at vi her ville forråde sit broderskab for at hjælpe sådan nogle forpulede nisser, som jeg var. Nej. Det hele var orkestreret af en antinisistisk komponist, nemlig undertegnet. Jeg fatter ikke den bravende bjælleklinge, hvad der han siger. Nå, jamen det jeg bare prøver at sige er som en bare lille flinke, at du og alle dine små nissekompaner har vist den kære vilde, hvor nisselandsbyens indgang er henne. Og nu har han fortalt mig, hvor den er henne. Jamen, hvad har du tænkt dig at gøre? Nå,
Jo, så men ikke så meget, du naive lille Nora. Nå jo, ikke ud over at likvidere de resterende nisser på SG. Øv altså! For god nøjeren. Sikke noget møg. Så var der altså noget lusket over reklamemanden og ham fløjtefyren. Men Nicky slet ikke ondt alligevel, og er det rigtigt, at han blev kaldt Nisse Nicky? Har vennerne fuldstændig overset noget, og hvorfor er Flikke så upåvirket over, at de drukner gamle nisse i toilettet? Hvad skal vennerne stille op nu, og hvorfor fortæller Nissemor ikke, hvad hun ved? Følg med i næste afsnit af Gnomes Fortuna.